Ej, skal jeg ikke lukke op, fordi der er gardiner der. Wow, snow. Der er sne udenfor. Godmorgen og velkommen til den her vlog. Det er faktisk i dag mandag den 4. december. Jeg har faktisk læseferie nu til og med januar måned. Det vil sige, at jeg har læseferie fra et fredagsdag kl. 3 til og med den... Jeg skal i skole igen den 8. januar 2024. Jeg har faktisk lavet min læseferie en gang før. Jeg lavede den faktisk i sommer, da jeg skulle op til samfundsfag. Så hvis I ikke kan se den, må I gerne gå ind og tjekke den ud. Den er faktisk også okay, ret hyggelig. Den her gang så blev det sgu lidt serious business. Eller det var det jo også dengang, men jeg skal jo have afsluttet 3 store fag. Jeg skal have afsluttet dansk A, engelsk B og samfundsfag B. Jeg er mega nervøs faktisk. Jeg er faktisk mere nervøs, end jeg var, da jeg skulle op til samfundsfag C. Så det var der så sket nu. Jeg vil sige grøn gris. Jeg skal faktisk op til min første dansk skriftlige eksamen på torsdag. Jeg skal faktisk op til hele 5 eksamener. Men den 7. december, der har jeg dansk skriftligt. Den 12. december, der har jeg engelsk skriftligt. Den 2. december, altså Den 18. december, der har jeg mundtlig samfundsfag. Og den 21. december, der har jeg mundtlig dansk. Og så her den 6. december, der får vi så at vide, hvornår vi skal op i mundtlig engelsk. I dag, der skal jeg begynde at læse op til dansk her, som jeg skal op til her på torsdag. Det her bliver faktisk en ret lang læseferieperiode, jeg kommer til at vlogge i. Så jeg håber selvfølgelig, at I vil følge med igen. Ses jo bare, når jeg lige har været ude. Jeg skal faktisk lige ud og gå med min hund, og skal have lavet mig nogle morgenmad, fordi klokken er snart 11, så... Men der skal faktisk ikke ske så meget andet, end jeg bare sådan, at jeg lige skal læse noget op, hygge med det, eller hvad man nu gør. Så længe jeg består, så er jeg bare for glad, fordi det her, der skal bare overstås. Fuck, jeg kan ikke mere. Så klokken er faktisk blevet 3, og jeg sidder i gang med at læse igennem. Skal jeg til at strege alt muligt, så jeg sådan har styr på min... alle mine kompendier. Vi har 9 kompendier alt. Jeg skal igennem. Så det er, hvad jeg laver lige nu. Mega kedeligt, men det skal jo gøres, for jeg vil gøre mit bedste, selvom jeg faktisk ikke er særlig god til dansk. Så den eksamen, jeg frygter allermest, er faktisk mundtlig dansk. Det er ikke nogen hemmelighed over, at det er fordi, faktisk her den 7. december, der er det faktisk et år siden, jeg dumpede dansk C. Og det var bare et helvede for mig. Men derfor vil jeg gerne igennem den her, og ligesom bare kunne bestå, så jeg bare kan blive mega glad. Det er i hvert fald mit mål, fordi jeg gider ikke tage det om. Fordi nu er det jo serious nu. Enten er det at tage det om, eller så er det faktisk bare at komme videre, og jeg vil super gerne videre. Så det var, der skal lige nu. Jeg ved ikke, hvor meget jeg får opdateret, for jeg gerne lige vil igennem det her, men jeg skal nok gøre mit ypperste. Men ellers ses vi jo lige om lidt, som enten er senere eller i morgen. We never know. Men ja. Og klokken er blevet 4:30. Jeg tænker lige, at jeg vil gå med en lille tur med min hund, for jeg har virkelig lidt brug for noget luft. Jeg har siddet en 1,5 time nu og fået skrevet lidt noter og understreget ting i det første kompendium, jeg er i gang med nu. Så det tænker jeg, at jeg vil få gjort færdigt, når jeg kommer op. For nu skal jeg lige gå med en lille tur, og så er jeg lige kommet og få lidt luft. Og det er rigtig mørkt, så det er nederen. Det er vinter. Det er faktisk vinter, når man tænker over det. Tiden går hurtigt. Og lige lidt, så er det jul. Men lad os da bare lige få gået med en tur, så vi ses bare, når jeg er kommet op. Som boblerne i bækken. 56. Og det er så netop i romantikken. Ja, jeg har nu lavet det her. Det er nogle noter til et digt, der hedder Angst. Det kender I nok godt. Videoen tog 13 minutter, men jeg skulle lige pause og sætte tilbage. Så det tog nok lige det dobbelte af 13 minutter. Jeg tænker lige, at jeg holder en lille break, fordi det er hårdt faktisk. Jeg kan godt mærke mine arme og mit hoved og mit sind. Det er fuldstændig. Det var også meningen, at jeg skulle være det badedag, men mit overskud, det er bare et minus lige nu. Kan jeg godt mærke. Det må jeg lige gøre i morgen. Og klokken lige nu, den er 22:44. Så det er sent aften, og jeg er rigtig træt, så jeg kan sove sådan her. Jeg tænkte bare, at jeg lige ville tjekke ind. Jeg har faktisk også begyndt at redigere lidt på vloggen, så jeg ikke skal sidde og redigere det hele på en gang, fordi så tager det nok rigtig lang tid, før den kommer ud. Der skal ikke så meget andet, end jeg bare sidder og læser, og det er egentlig også det, den her vlog lidt går ud på. Det er sådan lidt mig og min læseferie 2. Bare en lidt længere læseferie, end jeg havde sidst. Fordi sidst havde jeg kun en uge eller 2. Jeg tror faktisk, jeg havde 2 uger. Nu har jeg jo kun en uge. Ej, jeg skal faktisk op om 3 dage, men det er skriftligt. De mundtlige, de begynder om 2 uger. Jeg skal til at spidse ører nu, eller hvad man siger. Okay, det skal jeg bare overhovedet ikke. Jeg skal til at spidse fingre og øjne. Men ja, det var bare lige det. Godmorgen og velkommen. Det er i dag tirsdag den 5. december, og jeg er næsten lige vågnet faktisk. Og jeg havde den bedste drøm, man kunne have i nat. For helvede, det var faktisk virkelig uddelet. Jeg havde sådan en drøm om, at jeg var fanget
Eller den handlede først om, altså den startede med, at jeg blev bidt af en zombie, og så havde jeg sådan nogle midler her i armene, som gik rundt, før jeg blev bidt. Og så handlede det om, at jeg var oppe på et tag med en helvedes masse andre, og jeg ville bare godt hjem, men det kunne jeg ikke, fordi det sted, jeg var af, der havde vi kun en time til at escape, men så kom alle de der zombier ligesom ud, og så gik det helt galt. Men vi var fanget deroppe, og så var der nogen, der var gået ned, og så var jeg bare også gået ned, og så var jeg på vej op, og så skulle jeg bare lige komme op igen. Der skete mig ikke noget, men så vågnede jeg. Jeg skal faktisk lige ud og gå, for jeg har det godt nok. Jeg vil lige ud og have noget luft, fordi solen skinner, og så skal jeg op og rydde op, inden jeg sådan der skal til at læse videre. Og så skal jeg også i bad, tænker jeg, men det kan jeg lige gøre, når jeg får noget af det praktiske, inden jeg læser også noget. Så vi ses bare lige om et sekund, når jeg ser en del bedre ud, for jeg ligner godt nok noget, der er en løgn lige nu faktisk. Det er ikke så rart at se på. Så vi ses bare der. Okay, hej venner. Klokken er 12 faktisk. Jeg havde helt glemt, at vi kan se vores eksamener, hvornår vi skal op i engelsk. Jeg skal faktisk lige kigge på Luttes, fordi jeg lige blev mindet om af en af mine veninder, hvornår vi skal op til engelsk. Så derfor tænker jeg, det var meget smart lige at dokumentere det. Jeg er faktisk ret nervøs, hvornår der jeg skal op. Hvis der lige går ind og kigge på det. Nu går vi ind og kigger. Fuck, jeg er nervøs. Ej, jeg skal op den 5. januar. Skal det se, om min veninde skal op den samme dag? Det er min veninde Jasmin, by the way. Luksus, hun skal op efter mig, så det vil sige, at jeg kan vinde på hende. Okay, det er faktisk okay. Det er faktisk perfekt. Det er en god tid, fordi så har jeg efter hende. Nå, jeg vil lige gå ind og kigge, så godnat og så godt. Vi ses i næste klip, som er i morgen. Godmorgen. Klokken er faktisk 5:30 lige nu, så det er meget tidligt. Jeg drikker lige en latte og ser lidt nyheder. Jeg er sådan en type af. Anyways, grunden til, at jeg er så tidligt oppe i dag, det er faktisk fordi, at jeg også skal tidligt op i morgen. Så derfor kunne jeg se muligheden i også tidligt op i dag. Så det er det, jeg har gjort lige nu. Så nu sidder jeg og hygger med mine dyr, min kat og hund, og så lidt fjernsyn. Og skal bare slappe af og læse i dag, fordi jeg jo skal op i morgen. Men ellers så ses vi jo bare lidt senere. Jeg tænkte bare, at jeg ville sige godmorgen. Okay, jeg er stået op fra sofaen. Jeg skal faktisk tage noget creme på. Og i dagens anledning bliver det bare Elisabeth Arden. Mega god faktisk. Jeg tænker, at jeg vil gå ud og lave mig lidt morgenmad. Lad os få lavet noget morgenmad, og så få spist det. Klokken er faktisk blevet 11:40, og jeg har gået så småt i gang med eksamenslæsning igen, faktisk inden stuen. Jeg har lige været ude, og nu sner det gevaldigt meget. Jeg prøver at se. Jeg kan fornemme det, men det sner ret meget lige nu. Og jeg tænker, at det var mega hyggeligt lige at have sådan en view af sne, der bare falder ned, og det er mega koldt og mega vådt og mega glat udenfor, by the way. Imens jeg sidder og læser op til eksamen inden. Jeg skal faktisk til min eksamen i morgen. I morgen starter vores eksamener faktisk. Og jeg er faktisk ret nervøs alligevel, nu jeg tænker over lige nu. Det er der sker lige nu, og så sidder jeg stadig i den her med nogle lidt lange bukser nu, og så tænker jeg, at jeg lige vil tage sådan en her. Må man jo gerne. Må man ikke? Man har jo trods alt julefag / læsefag. Jeg tænker, at jeg går i gang med læsningen, så ja. Okay, I kan ikke se mig så godt, men status er, at det er blevet en del timer senere. Og jeg er på vej ned i kiosken, for jeg skal lige ned og hente en pakke, som er mine højhælede, så dem glæder mig til at vise jer. Og det er rigtig koldt faktisk. Det sner ikke så meget nu, og det sner faktisk overhovedet ikke mere, som det gjorde tidligere. Men ja, lad os komme ned og få hentet mine højhælede. Ej, jeg er så excited. Godmorgen. Klokken er 6:50, og jeg er nu på vej til skolen. Der er rigtig mørkt, faktisk. Og det er ikke så tidligt, at jeg plejer at afsted, men det er simpelthen kun fordi, jeg gerne vil have en god plads. Så det er, hvad der sker nu. Så nu venter jeg på den, og så er det sgu op til skolen at have skriftlig eksamen. Nej, hvor jeg glæder mig eller noget, så ja. Hej venner. Det er faktisk blevet aften, og jeg har været hjemme i et par timer. Jeg har bare lige ryddet lidt op på mit værelse, fordi det følte jeg lige for, jeg kan vel ikke, fordi der var mega rodet, men bare sådan. Jeg vil gerne lige rykke på et spejl, og så lige min sko. Men jeg har jo bare lige for min højhælede hjemme i går. Jeg ved ikke, om skal jeg lige vise dem? Jeg kan lige vise dem. De er i farven guld og mega flotte. Jeg har købt sådan nogle her flotte nogle fra Asos. Og så er der sådan nogle snore i. Jeg kan lige sætte billeder af dem. Et eller andet sted her. Kommer det frem i hvert fald. Så har jeg jo været til dansk eksamen i dag. Hvis jeg sådan skal være helt ærligt, så har det ikke gået mega godt. Det er heller ikke gået mega dårligt. Det tog mig en time at ligesom komme med at skrive. Hvilket er mega irriterende, når man hører andre taster ud af på den der skide computer, de har foran sig. Jeg kommer i gang.
følger egentlig godt med. For skrevet ret mange ord. Jeg tror, jeg når omkring de 3 sider i hvert fald. Jeg var i hvert fald på den 3. side og var næsten færdig med at skrive en helt 3. side, ikke? Så det var ret meget, jeg har skrevet. Jeg misforstår faktisk helt opgaven. Ikke det hele, men jeg misforstår ret meget. Jeg misforstår, at manden han er død. Hun rent faktisk har slået sin mand ihjel. Det kan ske. Den anden ting, det var, at jeg kaldte hovedpersonen for Tina Hø, i stedet for Tine Hø. Mega irriterende, men det kan jo ske for en erhverv, og det sagde jeg også til lærerne, så jeg er fucking sur over, at jeg glemte det her, og han sagde ikke så meget, så det er surprise for det, ikke? Så det er fucking noget, hvis det er faktisk grundlaget til, at jeg også bliver troet ned. Men jeg har ikke en mega dårlig fornemmelse, altså jeg har en fornemmelse om, at jeg nok skal bestå, men det er bare mega irriterende, når man faktisk godt kunne have gjort noget bedre. Nu har jeg rent faktisk weekend, jeg er fri til og med mandag. Så skal jeg op igen i skriftlig engelsk, den er jeg faktisk mindre nervøs for, fordi sådan, det er noget helt andet. Så det betegner som, at jeg ikke skal sidde 5 timer og skrive 3-4 normalt sider. I næste uge igen, der starter de mundtlige prøver. I morgen, der kommer Cam. Den har jeg ikke set i 3-4 uger, tror jeg faktisk. Så det er mega lang tid siden, jeg har set hende, og I har set hende. Så skal mig, hende og Jasmin ud og spise sushi. Det jeg glæder mig fucking meget til. Så jeg skal være Måns i morgen, og det fortjener man også faktisk. Det har jeg godt nok ikke været i lang tid. Vi ses bare igen på et eller andet tidspunkt. Hej venner. Jeg har lige lagt noget gel, for jeg skulle spise i dag. Jeg skal også lagt noget makeup faktisk. Men velkommen, det er i dag fredag den 8. december. Cam kommer i dag, og jeg glæder mig fucking meget. Jeg skal faktisk ned og hente hende på stationen her lige om lidt. Men jeg venter lige med at lægge mig op til visen, der snart skal ud og spise. Så jeg venter til hun kommer herhjem, og så kan vi gå også klar sammen alligevel jo. Men jeg har bare taget sådan en grøn top på, hvor den har hullet bagpå. Og mine hvide bukser, så jeg kan lige vise dem hurtigt. Jeg har bare taget de her på. Jeg kender dem jo godt. Mega pæne faktisk. Også fordi de er bare sådan en dejlig basic. Og så tænker jeg bare at tage min sorte blazer på faktisk. Se, det kan da et eller andet. Altså jeg skal dog også have jakke på. Jeg har sådan agtigt gjort mig halvt klar. Altså jeg har taget tøjet på og lavet hår. Så har jeg været i bade. Jeg gad bare ikke vaske hår, fordi sådan, det spilder vaske hår for så at gøre det fedt igen. Giver det mening? Jeg tænker lige, at jeg alligevel får rigtig en seng. Og så lige, jeg tænker bare, at jeg lige opdaterer, når jeg er dernede. Eller så opdaterer jeg, når vi kommer hjem igen. Det finder jeg lige ud af. Men vi ses jo bare i næste klip. Hey vloggen, status er, at vi stadig sidder her hjemme ved hende her. Og det er faktisk blevet søndag den 11. december. Ja, vi sidder, sagde, at hun skal til skriftlig engelsk i morgen, så vi sidder lige, eller hun sidder lige og læser lidt op så meget man nu kan, når det er skriftligt. Og øver sig på nogle øvelser, hun kan øve sig på med nogle små opgaver og sådan noget. Men vi vil bare lige tønne ind og sige hey, og Pelle han er nede på, jeg filmer ikke lige ned på gulvet, for der er lidt right. Vi ved ikke, om vi når at tønne ind her senere, fordi at der går nok ikke super lang tid, før vi skal i putkassen. Det kan være, at vi måske lige smider ind senere cirka net. Men hvis ikke, så hører I nok for os i morgen. Ja. Se det. Det er faktisk 2 dage senere. Det er blevet torsdag. Det er den 14. december, og der er sket nogle ting. Men ja, den 12. december, der skulle jeg op på en trappesti, vi har herhjemme. Jeg skulle lægge noget op på loftet, inde på mit værelse. Og i det, jeg træder ned, der flækker den. Altså, den flækker midt over. Så jeg ryger igennem den, falder ned i sengen heldigvis. For den lå lige bag mig. Jeg kan godt mærke, at det går ind på mit højre ben. Sådan lige mellem lige som her. Agtigt, ikke? Bare på mit højre ben. At det går fucking ondt. Men ikke til, at det gør så ondt, som jeg troede, det skulle gøre. Der går 10 minutter, og jeg kan godt mærke, at jeg bliver nødt til lige at mærke, om der er noget. Og så kan jeg godt mærke, okay, det er bare en hudafskrabning, men jeg skal lige tjekke den. Da jeg åbner den, så kigger min mor, og så vi skal lige lyse nu. Så kigger hun, og hun er ved at brække sig over det. Jeg har simpelthen fået et åbent kødsår, og et dybt hul inde i midten, som om at der har stået med en kæmpe nål og bare hakket igennem. Så vi ringer til 1818, og skadestuen de ringer så, eller tager så telefonen, og jeg skal så vise dem på sådan en video, hvor nogen kan godt se, okay, det ligner noget, der skal syes. Og jeg har jo aldrig i mit liv blevet syet før, så det var mega nøjeren. Og så min mors kollegers /veninde skide sød og hente os, så skud til hende, for at køre os til sygehuset, for faktisk også at hente os og køre os hjem igen. Det var fucking sødt. Men vi bliver kørt til sygehuset, og det går faktisk 10 minutter kvarter, så kommer med ind, men hun sagde godt, at der kunne være noget ventetid. Men vi kommer ind, og jeg lægger mig op på den der priks der på maven, så hun kan kigge på mit ben, og så kan hun også se, at det skal syes. Så det var mega nøjeren. Det gjorde ikke så ondt, som jeg troede, men man kan godt mærke, at hun hæv i en nål med en snor i. Det synes jeg godt nok var lidt
lidt ulækkert, men det er jo fint. Så jeg er blevet syet mega lortet på mit højre ben. Så her den 22. december, der skal jeg have min sting ud. Og mig må vi blive helt kastet bagover. Jeg har 9 sting i. Hun var savsætter, der kan godt lige noget, der skulle være noget 5-6 sting. Ja. Nej, 9 sting. Det var der er sket med mig. Det er lidt irriterende, fordi det går ondt. Jeg kan ikke gå ordentligt. Men jeg skal ned til lægen i dag, og så skal jeg have en lægeerklæring, og så skal jeg faktisk helt op på skolen, så det er fucking nederen. Men der jeg bare kan sætte dem et billede, det ved jeg ikke. I hope so, for så slipper jeg dem helt op. Det der skal ske nu er bare, at jeg skal have mig noget morgenmad. Jeg er faktisk lige vågnet, så jeg skal lige vågne op, og så vender jeg lige tilbage. Jeg har faktisk lige gjort mig klar. Jeg skal faktisk gå her helt, altså kl. 11, kl. 10.35. Jeg kan lige tage noget fjernsyn faktisk. Men jeg har lige været at gå med min hund. Men jeg tænker lige, at jeg tjekker ind, når der sker et eller andet eller sådan noget. Ellers så ses vi bare i næste klip, hvor der sker et eller andet. Nu skal vi afsted mod lægen. Jeg kan få den skide lægeerklæring. Fuck, det tager lang tid det her. Nå, lad os få noget godt musik i ørerne, og så noget det torsdag. Nå, lad os få det overstået. Så er jeg officielt på vej hjem. Jeg skal nå en bus her 29. Så nu kan jeg komme hjem og få noget frokost, fordi jeg har ikke spist morgenmad eller noget som helst i dag. Der må da bare lige opdatere, når jeg sidder i min sofa. Eller i bussen, det ved jeg ikke. Nu er jeg kommet hjem. Jeg sidder nu i sofaen og skal til at spise noget frokost. Og jeg tænker, at vi skal se noget Albert Dyrlund. Fordi der er nemlig kommet dokumentarer. Det er den her dokumentar, jeg snakkede om, at jeg ville se nu her. Jeg kan godt huske, at jeg sagde, at jeg havde en vasketid her kl. 1, ikke? Det gør jeg i morgen kl. 10 i stedet for jeg har ikke noget overskud endnu. Nu ligger jeg bare på sofaen og slapper. Nu skal jeg først lige have mig en lille voksenskive. Jeg har stoppet med at ryge. Det har bare været mega svært. Jeg har været til et par fester og røget, eller hvis jeg ikke lige har haft snus på mig. Og det er meget ærligt. Må jeg godt være ærlig indrømme. Jeg har ikke røget i en måned, tror jeg faktisk, agtigt. Men ja. Jeg tænker, at det vil sætte videre, og så vender jeg lige tilbage. Okay, det er faktisk blevet sent aften klokken omkring de 10:30. Jeg skulle lige have noget nyt plaster på mit ben, og nu skal jeg se. Så jeg læser lige lidt i sådan et par minutter, og så tror jeg sover. Men jeg vil sige jo bare til en stor dag i morgen, hvor der jo er mundtlig samfundsfag. Så vi ses bare i morgen. Godmorgen. Jeg har eksamen i dag, og jeg har sovet så lidt i nat. Jeg har så ondt i maven, altså jeg er mega nervøs. Det irriterer mig, for jeg har lyst til at kaste op faktisk. Mit outfit i dag, jeg har jo de hvide bukser. Og så en sweater, så har jeg sådan en sort t-shirt på inden. Og så tager jeg min blazer på, som en jacket i dag. Jeg havde tøj nok til, at det ikke er godt nok. Men jeg skal faktisk afsted her lige om 5 minutters tid. Jeg er oppe på skolen 10:30. Så lidt over en time før. Jeg skal bare komme afsted, og så få det her overstået, så jeg kan komme hjem og så læse op til min danseksamen, inden jeg går på juleferie. Så ja. Jeg er i gang med at læse op, og jeg har lige printet fucking mange noter faktisk. Jeg har lige købt sådan en kaffe til. Og jeg skal være stille, fordi der er også lidt eksamen der. Jeg skal op om lidt om en halv time, og der skal jeg ind og forberede. Jeg tænkte, vi lige kunne lave en taste-test, for jeg har lige smagt det her. 5 ud af 10. Jeg skal snakke om, at jeg lige har været på samfundsfag. Jeg fik 4 i mundtlig samfundsfag, og det er så taknemmelig for. Jeg er så glad, og jeg var sikker på, at jeg skulle dumme, fordi det gik mega dårligt, følte jeg selv. Så nu skal jeg hjem og slappe af, og jeg er mega glad. Så nu skal jeg hjem og fortælle min mor, hvad jeg har fået. Og så kan det godt være, at der er nogle af jer, der ikke synes, 4 er stort, men det synes jeg, fordi det er samfundsfag. Og det har jeg lige så lidt klog til. Men ja. Godmorgen. I dag er den store dag, hvor jeg skal til mundtligt dansk. Og jeg er rigtig nervøs faktisk. Jeg skal sidde her om 5 minutters tid, og jeg har lige gjort mig klar og taget tøjet på. Og min far, han kører mig, så det er meget dejligt. Jeg føler mig okay klar, men stadig mega nervøs. Jeg er så roligt. Men lad os da komme afsted, og så ses vi jo nemlig. Jeg sidder nu på skolen. Sneen sidder faktisk lige herinde til forberedet. Jeg skal op om 2 timer. Jeg sidder lige ved at nusse pusse på mine noter og sådan noget. Jeg er rigtig bange for jeg dumper. Jeg håber, det kommer til at gå godt. Jeg håber, jeg bare består. Så jeg er mega glad for det. Men ja, jeg tænker lige, at jeg lige kigge mine noter igennem og lige øde nogle af dem og læse igennem, ja, som man nu gør. Så ses vi jo bare, når jeg har fået min karakter og alt det der.
Hej venner. Sidst I så mig, det var den 21. december. Det er i dag blevet den 26. december, det vil sige anden juledag. Og rigtig glædelig jul. Og vi har haft en mega god jul i hvert fald. Og så rigtig godt nytår, som nu er her på søndag. Jeg har været til min dansk eksamen. Det er rigtig dårligt. Jeg trak en virkelig dum og svær tekst. Så jeg går bare ind, siger lort, og så falder klappen i. Når min lærer var nødt til at stille mig spørgsmål. Og ja, jeg vidste jo godt, hvad den nu ved en. Så jeg dumpede desværre det fag, jeg frygtede allermest. Så nu mangler jeg en eksamen tilbage, men jeg tænker bare, at vi runder af her. Fordi nu vil jeg gerne have den ud inden nytår. Fordi jeg gerne vil vlogge igen den 12. januar, altså 12. januars weekenden, som bliver årets første vlog. Så jeg håber, I har set hele vejen hertil, og jeg synes, det er mega hyggeligt, selvom der ikke er sket det helt store, men det er hvad der sker, når man har læseferie. Jeg skal også op til skriftlig engelsk sygeeksamen. Det skal jeg her til sommer, højst sandsynligt. Hvis I synes, det har været en mega hyggelig vlog, så der ikke er sket det, så meget gerne sådan et stort fedt like, og så meget gerne abonnere, hvis du ikke har gjort det endnu. Og så ses vi bare i det nye år. Ha' en rigtig godt, sikkert nytår, eller hvad man siger, og pas på hinanden og drik med respekt. Og meget gerne fyre god dag med respekt, tak. Vi ses. Hej.